Det eneste, jeg tvivler, det er, at man er helt god. Fordi man skal indstille på forhold. Det vil sige, at mine tal er fuldstændig. Kunne der så lægge på dem ind bagefter? Jeg tror bare... Nå ja, det kan du være. Så kan du sige, at jeg tror, der er helt god. Jeg ved bare ikke, Hvor tror man det? Men det er da svært at fange, synes jeg, de der. Gør noget andet end bare at sige nej. Du rammer den meget godt, Jacob. Men 9. Ja.